Ved du hvad? Jo! Vi er bare fyret. Vi ville gerne undervise jeres børn i dag. Hele skolen ikke bestemmer styret. Undervisning klokken 3 går ud over alle fag. KL har sagt, vi ikke må arbejde. Vi vil bare så gerne passe vores arbejde. Ikke efter sig. KL gør intet for dig. Forberedelsestiden bliver skåret. Vi skal gå fra kvalitet til kvantitet i dag. Vi sidder her og river os i håret. Undervisning forberedelse styrker alle fag. KL har sagt, vi ikke må arbejde. Vi vil bare så gerne passe vores arbejde. Og nu er sej, siler gør intet for dig. Vi vil gerne hjælpe jeres børn. Hvis niveauet skal op, har vi brug for jeres hjælp. Vi vil gerne tage vores børn. Forberedelse, undervisning, samarbejde med mere. KL har sagt, vi ikke må arbejde. Vi vil bare så gerne passe vores arbejde. Skolen er sej, vi gør mere for dig. Skolen er sej, vi gør mere for dig. Woo!